Jakob, det blev 0-0 mod Hvidovre her til aften. Hvad er det for en fornemmelse, du står med her efter kampen? Jamen, selvfølgelig skuffet over, at vi ikke får scoret først og fremmest. Jeg synes, at vi har sådan tilstrækkeligt med situationer op på deres sidste tredjedel til, at vi burde have været dygtigere. Det var vi ikke i dag, og det er over mig. Prøv at sætte lidt flere ord på, hvad der er, der mangler. Jamen, jeg tror, at spillerne er udmærket godt klar over, hvordan vi gerne vil komme frem til chancer, og hvordan vi, vores struktur er i, omkring afslutningsspillet. Så det, vi manglede i dag, jamen, det var kvaliteten på det tekniske niveau og beslutninger, og også lidt på placeringer i blandt andet i feltet, hvor vi godt kunne have gjort det bedre. Kan du prøve at sætte lidt flere ord på sådan en præstation som helhed? Jamen en første halvleg, hvor de, kan man sige, vi giver en lille smule for meget initiativ væk til, hvordan kampbilledet var i anden halvleg. Der var lidt omkring vores presspil, vores duelspil, som manglede nogle procenter. Så det kunne vi måske godt have holdt et bedre tryk på dem, og ikke lade dem få en lunds kød, hvis vi har gjort den del bedre i første halvleg. Så hæfter jeg med, at vi holder nullet. Det er desværre for lang tid siden, at vi har holdt nullet selv, og sørget for, at modstanderen ikke scorede. Vi gav selvfølgelig nogle chancer væk, men skabte trods alt flere, end de fik ind i den anden ende. Så der var det var jo den der igen famøse kvalitet på den sidste tredje, der manglede. Og nu er der jo en uge til, vi spiller igen her på hjemmebane, hvor vi får besøg af Vejle. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvad der skal arbejdes med på træningsbanen i den kommende uge her? Jamen, nu er det øjeblikspillet, at nu mangler der mål. Nu er det ikke sådan, at vi går ud de næste 5 træninger, og så høvler vi bare på kassen, og så tænker, nu er det helt af helvede til. Vi træner kontinuerligt på vores stil, på vores måde at forsvare, på vores pres, og det kommer ikke til at rykke sig, og der bliver virkelig evalueret og arbejde struktureret. Så der er ikke noget af det her, der sker i dag, som i øvrigt sidste kamp med OB. Altså, der er ikke noget af det, der sker i vores præstationer, som går vores næse forbi, eller spillernes næse forbi i ugens løb. Så jeg er helt sikker på, at vi kommer ud på den anden side, og forhåbentlig er endnu skarpere, end vi var ugen forinden. Tak skal du have.